Vi har brug for jer, og det bliver en rigtig god kamp mod Nordsjælland, så tag jer sammen og kom i Telia Parken, og ja, tag jeres børn med, jeres venner med, jeres shababs med, jeres kærester med, hvis I har flere af dem. Så ses vi på søndag i Telia Parken.